det. Jørgen, du skal have højre hånd lidt længere ned. Du skal være i samme højde. Ja, det lykkedes jo for de to snit der mødes. Det var godt. Altså selvfølgelig så tror man, at man ikke kommer til at knære for dybt ind ned i midten og sådan noget. Ja. Og det var jo egentlig, når vi så kigger der. Der. Yes. Hvad siger du selv? Er det nøjagtigt den retning, du vil have, eller? Kig op på træet også. Ja, du kan sådan her kigge. Hvad skal jeg kigge efter der? Hvor lander den henne ude i toppen? Når du lige kigger fremad der, så lige kigge op, nu er du passet med stammen, når man kigger opad. Nu er det her, har jo ikke nogen sjov vægt til nogle af siderne, eller har det? Det ser fandme, jeg synes det ser fint. Du ender, det er lige i øjet. Fuldstændig perfekt. Jeg ikke kunne gøre det bedre, så Jeg vil så påstå, at der måske lige er en anelse til højre for den knold derude. Til højre? Ja, er den ikke det? Jeg vil sige noget til den. Eller? Lige i gang målgymnastik der. Fejl med holde egentlig går med. Den er ligegyldigt hvad? Den er cirka den knold der. Morten har ikke sine briller på, så det er sådan cirka. Nu kan du lave dig selv en lille hjælp. Når det nu er sådan store træer, og det er sådan her nogle af de første større træer, så kan du gøre det her. Du lige beslutter at sige, det er, jeg vil have 4 cm holdtræ der. Så kan du lige lave en markering med sværspidsen der, og også om i den anden side. Og sige 4 cm før. Så har du ligesom, så er det her til ikke længere.
Bjørn, husk at slukke saven, når træet det vælter. Så skal vi have fældejernet ind. Helt ind. Så for at den kommer godt ind. Det er den ikke. Der. Så er den der. Ja. Og der er stadigvæk en centimeter over til den, og det er jo rigeligt. Du har styr på sværspidsen. Ja, rolig. Du kan ikke brække den ned her, så tror jeg det. Du skal ikke ødelægge det. Hey Bjørn, husk at slukke saven, når du vælter træet, Så kan du holde tryk på. så vi kan høre det. Du kan bare lade din krop Så væk. vil du godt... Skal jeg ikke bare lave den der? Jo, men du må godt save, bare ikke save ind under den der, vel? Men du må godt få lidt længere ned, det sker der ikke noget ved. Ned? Ja, og så du må ikke save i samme spor der, du må godt save lidt under. Sådan der? Ja. Du går der bare ind og save fiberen over der alligevel, ikke også? Nå. Du bare ikke komme under derhen, så du underminerer den. Er du med på? Hvad for noget? Du må ikke komme ind under fældejernet. Nå, altså jeg må ikke gå ind under. Nej. Altså jeg må ikke save sådan her ind under. Nej. Men der må jeg gerne. Ja, og du må gerne gå lidt længere ned, så du undgår at save ind i den der. Sådan der? Ja. Okay. Det er der samme højde. Godt. Det er det her bagtog, vi tager nu. Af med tæerne nu. Smutter her. Og hvis der går noget galt, går baglæns, så skal vi altså... Kom ned i grøften. I tilfælde af, at den går baglen. Og hvis det går derover, så skal I heller ikke stå der. Vi hopper ned i grøften, morgen. Der ligger os. Kommer herover, altså. Vi går herind. Okay. Kom her. Det er maskinen. Husk at slå musen her nogle minutter. Ja, den kan. Ja, for helvede. Godt gået, Rune! Det var godt, Bjørn. Hvad er dine følelser Det lige er nu? faktisk ganske okay der. Eller lort der. Og det gør ikke noget, at den er blevet lidt tyndere herinde i midten. Det kan man faktisk godt gøre sådan helt bevidst, fordi det der er vigtigt, det er, at vi har en knytnævehængsel herude, og et knytnævehængsel derovre, at vi mangler noget herinde i midten. Save bagfra. Det svarer jo sådan set lidt til, når hjertet stikker op. Også. Men prøv at høre, det der er væsentligt, det er, at når vi er ude med de lidt længere svær, ikke også? Du kan godt se, man skal holde nøje øje med, hvor man har bunden her, indtil man kører parallelt ind, så man ikke trækker for langt frem. Ja, du kan også se, at dit svær har jo bare med at være helt herovre. Ja. Som er... Men altså langt inde, så man kunne ikke komme for langt frem. Det var heldigt, den var så bred. Så det der, det er helt okay. Det er bestået. Jeg ramte ikke den, vel? Jo ja. Der er sgu ikke så meget, der er dimle om der. Og grunden til, at vi tog togen af Jeg herovre, ramte ikke fældejern, gør jeg? Jeg tror lige, der var en enkelt. For helvede. Og nu skal vi have filet. gjorde du det, var du får bare sat lidt længere ned, så. Må vi gå over og tage lidt at spise, ikke? Magnus,
Magnus, du skal afrene. Nu kommer det sjovt så. Nu skal du til at slæve de der stykker. Men jeg tror, jeg har ret i, at der var lidt vej til højre i forhold til knolden derhenne, når vi nu kommer hen og kigger. Men altså, den er så rullet ud. Rigtig godt, Bjørn. Jeg vidste, den skulle nok komme